Velkommen til La Herradura. Vi befinder os i det naturskønne og naturfredede område Cerro Gordo, og i dag skal vi opleve måske årets mest spændende bolig. Villaen er bygget og designet, så alle rum har den mest fantastiske udsigt til både naturparken og Middelhavet. Med 600 kvadratmeter bolig på 10.000 kvadratmeter jord er der masser af plads til både underholdning og afslapning. For flere detaljer og fremvisning, kontakt Hansen Real Estate. Vi har altid noget godt i vores portefølje.